Bob. Bob Knight. Hallo. Hallo. Ich krieg finde nur Körpersaft. Hallo, die Fianza. Das liegt auf die Anschule. Hallo. Hallo, nein. Hallo, weg. Hallo, weg. Weg. Schlieb vom Weg, sondern nicht. Die hätten für den Tode Toto. Yeah. Ja, die kennen Gott, die kennen Gott. Ja. Den leger også med de to andre. Ja, det gør den så. Og når den kommer hen med hovedet den vej, ja. Jeg tror også, at du er nemlig en god pige. Du har altid været en god pige. Du har så fine ører. Ja, du er en god pige. Ja, det er så. Ja, det er så. Ja, hun. Ja, hun er også flink. Ja, du vil gerne stange den lidt, ikke? Det vil du gerne. Det er sjovt, hvis du kommer til at lappe lidt til den. Ikke også? Hun har hånden parat. Du ved aldrig, pludselig så kommer den drøne. Du er lille. Men det er jo ligesom, jeg også er kommet af med en hund, så siger jeg, skal altså ikke have flere, og så videre, og så videre, ikke også? Og alligevel... Man kan ikke lade være. Nej, og den bedste måde at komme over på det, det er jo... Gud, kom, sprang den bare over! Det er jo, at der er så meget at koncentrere sig om. Så skete der det, at min oma, hun er bare et stort kid selv. Altså hun er faktisk bare sådan, det svarer dem til, hun er 12 år. Og så lige pludselig en dag, vi mødte hende, så fik hun det. Vi troede, hun var alt for ung. Vi vidste nok, hun skulle være ung. Pas på fint. Hvor er hesten? Vores heste, de er kommet på sommerferie. De er kommet ned ved Brabrandsø. Så får de lov at gå der hele sommeren. Det er dem, vi cyklede forbi. Marcilia. Men prøv at se der. Ej, det er det der. Ej, hvad er det? Det er jo næsten tilbage.
Vi tager en halv hver. Nej, jeg vil gerne gøre det. Nå, det er allerede en halv. Jeg vil gerne gøre det. Vil du gerne? Den kan vi næsten ikke lide. Her. Så går vi derhen sammen. Hvem skal vi give? Så ligger den bare flat i hånden på jer. Der sker ikke noget. Det sker. Vil du prøve det? Jeg giver bare sådan her i hånden. Det er ham der.